TV-avisen, goddag. Geotermisk varme er nu blevet en vigtig del af vores hverdag. Uden det vil vi simpelthen ikke kunne fungere. Da alle vores energiressourcer er sluppet op, blev vi nødt til at finde et nyt alternativ. Der er i dag blevet vedtaget en ny lov vedrørende geotermisk energi. Det forlanges nu, at alle kommuner har mindst et geotermisk anlæg. Med os har vi vores journalist, Josefine Møller, som sender direkte fra Christiansborg. Tak. I lokalet ved siden af mig er pressekonferencen med statsministerinden i fuld gang. Hun har netop vedtaget et nyt lovforslag vedrørende geotermiske anlæg. Jeg synes, det er et banebrydende lovforslag, som har haft bred opbakning fra Folketinget. Vi har formet lov, som tilpasser sig hver enkelt kommune. På den måde får alle noget ud af det. Tilbage til studiet. God aften. Det er nu 10 år siden, at lovforslaget om geotermisk varmeanlæg blev vedtaget. Dengang var drømmen et mere grønt og miljøvenligt Danmark. Jeg står her med professor Åge Holm Nielsen, og jeg spørger dig, er drømmen nået? Ja, det mener jeg helt bestemt, den er. Den har virkelig sat fokus på miljø og på frugt. Det må jeg nok sige. Vi er taget ud på gaderne i Vejle by for at høre, hvad befolkningen har at sige til nu 10 år gamle lovforslag. Jeg synes, det er totalt super fedt. Vi connecter med miljøet, og vi er pludselig blevet totalt green. Peace. Jeg synes, det er helt i orden, fordi vi udnytter ligesom de miljøvenlige ressourcer ordentligt, og vi skader ikke miljøet, så det er helt top. Jeg synes, det er godt, at de unge også er begyndt at tage sig af naturen. Det gjorde vi meget mere i gamle dage, så det er godt, de også er begyndt på det. Vi synes, geotermisk varmeanlæg er vejen frem. Og vi synes også, det er rigtig smart, at man har fundet en måde at udnytte jordens indre på. Vi håber, I har lært en masse, og I har nyt filmen. Tak fordi I kiggede med.